Jeg opnåede aldrig rigtig mit fulde potentiale som amatør. Det er faktisk en dybere samtale det her, fordi at, det er noget, som jeg ikke så... Nu siger jeg det, fordi det er ikke noget, jeg så tit... bringer på bordet, men Nej. Det er faktisk... Jeg opnåede aldrig rigtig mit fulde potentiale som amatør, fordi at jeg havde nogle personlige problemer, ja. Blandt andet med mit selvværd. Jeg troede ikke rigtig særlig meget på mig selv. Udover det, så krydrede jeg det også lige ordentligt med en rigtig god gang angst, ja. Som jeg døjede med i rigtig lang tid, som jeg selvfølgelig stadigvæk døjer med. Det er jo ikke noget, man bare, ja, forsvinder. Nej. Ja. Så det vil sige, mange af de tidspunkter, hvor jeg skulle præstere, for eksempel, har jeg haft rigtig svært ved at fokusere, fordi at jeg for eksempel har haft et angstanfald. Men mit store problem med det her, det har været, at jeg har aldrig vidst, at jeg havde det. Jeg har aldrig vidst, at jeg havde det. Nej. Det er... jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg havde det, som jeg havde det. Nej. Du havde en følelse i kroppen, jeg havde en som du ikke vidste, hvad det var. Ja. Som jeg ikke kunne forstå. Jeg vidste ikke, hvad det var. Mm. Det eneste, jeg vidste, det var, at jeg blev bare lukket ned. Mm.